Hej alle sammen, vi har simpelthen rundet 30.000 subscribers. Woo! Der er rigtig mange folk derude, der tænker sådan, der skal det være en subspecial, når man runder sådan et tal. Og jeg har faktisk ikke lavet en subspecial siden 5K subspecial, som var i sommer 2014. Så det er lidt tid siden, må man sige. Så ja, der er rigtig mange af jer, der gerne vil se sådan en subspecial. For eksempel, det er der også mange af de andre YouTubere, der gør. Jeg ved, Armin gør, og sikkert også flere. Okay, den tager vi igen. Klip tilbage. Hej alle sammen. Nej, sgu da ikke så langt tilbage. Okay, vi prøver lige igen. Nu var vi på det rette spor. Hvad skal man så lave i sådan en subscriber special? Jeg har tænkt meget over det. Jeg har faktisk tænkt rigtig længe over det. Og jeg er kommet med sådan flere idéer. Men jeg ved ikke helt præcis, hvad det skal være. Altså jeg tænkte, folk kan godt lide, når man får noget i hovedet. Så eventuelt måske, hvor jeg får min kage i hovedet. Det var sjovt. Hvad så alle sammen, og velkommen til min 30.000 subscriber special. Tusind mange gange tak for I alle sammen. De subscriber til mig derude, det sætter jeg virkelig pris på, og derfor har jeg selvfølgelig taget en flot kage med. Lidt flødeskum på, må man sige. Det er jo godt med flødeskum. Så jeg har hørt nogle fugle synge om, at det skulle være sjovt, hvis man smadrer en kage i hovedet. Så lad os da prøve, tænker jeg. Det har lidt flødeskum på. Så jeg tænker, at vi skal simpelthen smadre den her kage i hovedet, og ja, skal vi ikke bare komme direkte til sagen? Så det værste er, at jeg bliver lidt nervøs nu. Det kan jo være, at den aldrig kommer af igen. Den sidder fast, men lad os prøve. Men på den anden side, så skal jeg også til at tørre mig i hovedet og alt muligt, og skal vaske mit ansigt med alt det flødeskum. Så det er en dårlig idé. Det gider vi slet ikke. Den skipper vi. Folk synes nok ikke, det er sjovt altså. Lave en subscribe-spil, hvor jeg bare smækker en kage i hovedet. Det er en dårlig idé. En anden idé, det kunne også være, at man kunne takke alle sine følgere med en giveaway. En stor giveaway. Det kunne være en rigtig god idé. Så skal jeg bare lige finde ud af, hvad jeg skal give væk. Det var sådan en rigtig god ting sådan, at takke sine følgere ved at give noget tilbage. Nu giver jeg alt den kærlighed til mig, så må jeg give noget tilbage. Men hvad skulle det være? Hvad så alle sammen, og velkommen til min 30.000 subscriber special. Fordi I simpelthen er så søde ved mig, så vil jeg også være søde ved jer. Og det jeg simpelthen tænker, det er, at vi laver en giveaway. Nok sandsynligvis den største giveaway på dansk YouTube. Det er simpelthen en bil. En helt splinter ny bil. Og så tænker I nok, hvem har sponsoreret den? Det vil jeg ikke lige nævne. Men det er simpelthen den her nye bil, og så er der nok mange, der tænker derude. Crack. Jeg har ikke kørekort. Jeg må ikke køre bil. Jeg er ikke gammel nok. Jeg kan slet ikke køre bil. Så siger jeg, ved du hvad, det er lige meget. Du behøver ikke engang køre i den. Du kan sælge den til dine forældre. Masser af lommepenge der. Du kan smadre den. Det har vi set Living gøre engang med en bil. Så hvorfor ikke det? Den bare et bat, så ser det skak mat. Eller simpelthen så ja, du kan gøre med den lige, hvad du har lyst til. Så derfor, det eneste I skal gøre for at vinde den her bil, det er simpelthen at bare huske at like videoen, skriv en kommentar. Ja. Det går vist ikke. Den idé sløjfer vi os. Jeg kan ikke komme på noget. En sikker vinder. En chili challenge. Det kan være en god idé. Hej alle sammen og velkommen til min 30.000 subscriber special. Det er fantastisk. Vi har ramt 30.000 mennesker simpelthen. Det er mere end 10 mennesker. Det er det. Så det skal selvfølgelig fejres med et special her. Jeg tænker en chili. Kunne være rigtig sjov. Så vi tager en chili. De skal lige skyldes. Så jeg kommer tilbage. Ja, vi har simpelthen fået den chili her. Den er skyllet nu. Og for lige at takke for de 30.000, så tager jeg selvfølgelig den her chili. Det er jeg rigtig glad for. Så ja, hvor stærk kan den være, kan man jo sige. Nå. Lad os køre. Nå, lad os da få det gjort. Det kan jo umuligt være så voldsomt. Men vent. Det har jeg gjort på min kanal før. Okay, det er også rimelig mainstream at lave. For det første har jeg gjort det før, for det andet så er det alt for mainstream. Der er så mange, der har lavet chili challenges. Det har jeg ikke givet se mere. Udover det, så er det også mega ubehageligt, at ens mund begynder at brænde, og man får tår i øjnene. Det har jeg prøvet før, og det er træls. Ikke for at tale om, når det skal ud igen den anden vej. Det kommer også til at svige. Holy shit! Men hvad ellers? Hvad kan man ellers lave? Enjoy my life. Jeg har haft det vildeste liv. Enjoy my life kunne være sindssygt. Hej alle sammen og velkommen til min Enjoy my life, som er min 30.000 subscriber special, hvor jeg simpelthen tegner hele mit liv. Vi starter med det her, det er mig. Jeg er cirka 10-11 år gammel. Jeg er meget glad. Da jeg var lille, der spillede jeg rigtig, rigtig meget fodbold, og jeg spillede rigtig meget med venner. Så I kan lige se mig her, men der er også andre på banen, bare roligt. Desværre så var jeg altid den dårlige. Jeg blev altid valgt sidst, når vi skulle laves hold. Jeg blev kaldt taber. Alle andre grinede af mig, hver gang jeg lavede en fejl. Hvilket skete desværre tit, og jeg tabte hele. Eller, okay, vi kan ikke fortælle dem den rigtige historie. Det skrotter vi simpelthen væk med det her. Vi er nødt til at finde på noget bedre. Det her, det er mig. Jeg var en rigtig, rigtig god til fodbold. Jeg vandt alt. Jeg var altid topscorer. Udover det, så lavede jeg alle damerne. Der har vi en af mine chicks, som sidder her, og hun er selvfølgelig helt forelsket i mig, fordi jeg var så sej dengang, og masser af venner. Efter det, så plejer jeg efter hver kamp altid så at tage ud og surfe, fejre det ved surfe på de høje bølger, fordi det er sådan noget, jeg kunne, og det kan jeg stadig selvfølgelig gøre tit. Og den hej, eller, okay, det er lige meget. Jeg har et lort liv. Ja, okay. Den streg vi også over. Vi kunne også lave en Q&A, selvom jeg plejer at lave det for sig selv i en anden video, men så kan vi også svare på en masse af de spørgsmål, I har derude. Det kunne være en rigtig god idé. I plejer altså at stille sådan rigtig søde og dejlige spørgsmål. Hvad så alle sammen, og velkommen til min 30.000 subscriber special. Jeg har simpelthen lavet en Q&A, hvor jeg vil svare på mange af jeres spørgsmål, så jeg har spurgt ind på Instagram, om I vil stille mig nogle lækre spørgsmål. Så husk selvfølgelig at følge mig på Instagram, hvis I gerne vil have chancen for det næste gang, og det er selvfølgelig quack_. Bam! Der er også link i beskrivelsen, hvis det er. Så jeg tænker simpelthen, at vi går i gang. Jeg har spørgsmål her på min telefon. Hvorfor er du så grim? Okay, den skal vi ikke have. Hvorfor er du så grim? Hvorfor er der to, der selv det? Du er verdens værste YouTuber. Så må du være en god. Her er en. Hvad er din livret? Du spiser sikkert lort. Hvad sker der? Er der ikke nogen bedre? Du er så grim, du burde stoppe på YouTube. Hvorfor er kameraet gået i stykker? Eller er det bare dig? Hvorfor er folk så onde? Du er verdens værste, du er så grim, du lugter. De kan ikke... Hvad? Stop på YouTube. Er der ikke én sød? Fuldstændig lige meget så. Ja, okay. Det kan ikke lige som jeg havde regnet med. Men vi kan også lave en pandekamp. Mig mod Ida. Vinderen, og så er der en straf til taberne, bla bla bla. Det kunne da være nice. Det kunne være sindssygt. Det gør vi. Det kunne være en subspecial. Hvad så alle sammen, og velkommen til min 30.000 subscriber special. I dag har jeg fået Ida med. Og vi skal simpelthen lave noget, som jeg ikke har prøvet at lave på min kanal før. Jeg har prøvet det på Brises kanal, det er nemlig en pandakamp mod Ida. Så tænkte jeg, det kunne være sjovt i en 30.000 subscriber special. For at takke jer alle sammen, så kan jeg lige vise jer og ude med min lille søster, hvor god jeg er til skills. Så det vi skal, det er faktisk, der er ikke nogen mål her. Det er ren nille. Så det er inden for den her cirkel. Og så er det jo bare den, der først får nille, der vinder. Vil du starte? Ja. Stop væk. Okay, så er det nu. Kom så. Du kan ikke glemme det. Nej, den røg under foden. Ej. Og var sgu ikke, den var ikke godkendt. Stop. Okay, det skal ikke ud på YouTube. Det vil i hvert fald være alt for pinligt. Hvad kan vi ellers lave? Jeg har ingen idé til den 30.000 sub special. Altså, hvad kan det være? Man har jo sagt, at musik er det nye YouTube. Vi kunne lave en musikvideo. Det gør det. En musikvideo. Det kunne være så fedt. Yeah, I'm down for the long run now. Red Corvette and my drop top down. Calling up my digits in my Motorola. And I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in Fairfax, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball on the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way, and I don't know why. Why? Why you need to lie? Something is wrong with the way, and I don't know why. Why? How do you get by? than I'm used to. You started hanging with a new. Jeg ved ikke hvem jeg prøver at narre. Det synes jeg også det går heller ikke. Jeg kan simpelthen ikke komme på nogen idéer, venner. Det er derfor jeg har kun lavet én subspecial før i mit liv. Jeg kan simpelthen ikke komme på nogen gode idéer til en subspecial. Jeg tror jeg bliver nødt til at stoppe den her, venner. Jeg kan simpelthen ikke komme på nogen bedre idéer. Men jeg håber simpelthen, at I har nyt videoen lige meget hvad, og jeg vil bare sige tusind mange gange tak til alle de 30.000 subscribers, jeg har fået. Alle jer, der har subbet, alle jer, der sender videoer, alle jer, der kommenterer med videoer. Jeg læser som sagt, jeg ved alle kommentarer, så det betyder rigtig meget for mig, når I kommenterer. Smid videoen like, og selvfølgelig også bare generelt subscriber til mig. Fordi at vide, at der er så mange mennesker derude, der bruger det vigtigste, et menneske har, som er ens tid på at se en simpelthen gå og lave gejlede, mærkelige videoer. Så det er rørende. Så det vil jeg bare sige tusind mange gange tak for, venner. Så tror jeg desværre ikke, jeg har mere for den her gang. Som allersidste gang, tusind mange gange tak. Husk selvfølgelig at smide videoen like, hvis I godt kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis I gerne vil være en frø. Og selvfølgelig kommenter videoen, hvad I synes, om det var en okay special. Og så tror jeg ellers ikke, jeg har mere for den her gang. Og så ses vi ellers ved Ålkanden.